Hej og velkommen til en tillidsmening. I dag har vi simpelthen en krasser, som er en uddød pølsespecialitet. Ja. Hvor du tager et pølsebrød og putter så et forskellige sådan noget som ketchup og remoulade og ristet løg. Men vi vil også på de her ekstremt fine, store habanero-chilier, som vi har købt ved grønthandleren i dag. Og vi har faktisk ikke kun købt chili, er det rigtigt, August? Ja, vi har købt en meget prestigefuld chili. En Nagajoika, som hedder Ghost Chili. Yes. Og den vil vi smage her en af dagen. Og måske i dag, hvis August Ja, hvis jeg ellers kan komme over dem her, som er... Jeg tror ikke ekstremt der. Ja, den tager man også senere. Ja, det er super. Ja, men vi lægger lige den her væk, fordi den er rigtig stærk. Så må vi håbe på, at den se. Så man lige den op i tabt der. Men jeg kan se, at de er meget store og fine, eller i forhold til dem, vi fik før, de var Ja, det mere var også mindre. i starten af sæsonen jo. Og duften, den er så utrolig stærk. Ja, jeg tror, der er rigtig. noget græs i dem her. Så vi ser, hvor mange der kan være der i. Jeg tror også, at der måske godt være en hel en, som står nogen. Ja. Det er bare skære noget fint ud. Jeg gør en klar mere til dig. Ja. Nå, men... Vil du putte min? Ja. Og vi har gjort mælken klar, og det hele. Øj, for satan! Nej! Det er lige meget. Jeg tabte mit mælk! Du kan få mit mælk. Ja, de skal lige se det. Ej, Det var ærgerligt, det der. Hvor jeg ikke noget mælk. De er ligeglade, altså. Okay. Så har jeg ikke noget. Okay, den her over. For satan, skal vi sige, det er sko af. Nå, men, mens Asger han er ude for at få skoene af, så vil jeg lige lade vores chilier, om man så vil sige. Jeg tror ikke, der kan vist ikke være en hel en her i. Det bliver vist lidt for overdrevet meget. Det var ekstremt store habaneroer, vi har fået i dag. Jeg tror, jeg når den der. Okay, den her. Yes. Men det skal lige have det ordentligt. Ja, det lugter stærkt. Lugter fint. Ja, jeg kan allerede mærke, det brænder. Altså, sige. Jeg kender følelsen efterhånden. Ja, altså, nu har vi ventet så meget til det her chili her, så er vi rent faktisk på et lille ordsprog, ikke rigtigt? Jo. I stedet for at sige til døde, der skiller, så siger vi til chili, der skiller. Mm. De vi er blevet enige om, at chili det er meget værre end død. Han er selve døden. Jeg tror lige, jeg skal have lidt ketchup på. Så siger vi. Og jeg ved ikke, måske spiser vi det hele, måske spiser vi ikke det hele. Lad os nu lige se det andet, hvordan stærkt det bliver. Sådan. Skål! Eller Lægge leve chili. med uddøde græsser. Den er ude af græsser, nemlig. Eller mærke det. Den er meget stærk, den her habanero. Nej, ikke. Jeg tror, det er mit mælk, du drikker der. Rigtig. Prøv at se smag. Okay, drej nu. Er du klar? Au! Det syre. Jeg synes rent faktisk, at jeg er blevet meget bedre til at tage det der med at spise chili. Jeg vil sige, at jeg synes, at vi bare skal prøve at nyde det. Der er ikke mere mælk tilbage i huset. Vi snakker. Jeg spiser nu. Jeg er frisk på at tage en ghost. Ikke nu.
Nu er vi startet op på 200 likes. Og måske synes jeg, at vi skulle sige, at vi tog den der ghost, når vi kom derop. Ja. Vil du have en lakrids? Ja. Jeg bliver helt forkølet. Prøv at video bliver slank nu. Skal vi til at sige farvel? Farvel og tak. Ha' det godt. Sig det smageligt.